Vi kører videre til... Det er jo mit hold, som altid er dejligt at snakke om. Eller noget. Jeg synes, det er dejligt at snakke om. Vi kører en 3-0 sejr hjem. Ja. Og det er mod Sheffield. Så er det igen, det er på en billig bekostning. Men som man siger, du kan kun slå, hvad der er foran dig. Yep. Og de var tilfældigvis dem, vi skulle møde. Og 3-0 spiller sådan set fint nok. Kører fuldstændig mærkelig opstilling. Ja. Vi kørte sådan et Granit Xhaka på venstre bak. Og så lå Partey nærmest alene på midtbanen. Okay, det er godt. Og så Ceballos røg sådan ud som kant, så Martinelli sådan kunne komme længere frem og trække ind. Og det, okay. var, det var så forvirrende. Men ja, det, hvis man... Arteta strats. Well, it worked. Ja. Yeah. Og, yeah. og det virkede virkelig at have sådan en venstre ben på venstre bak, fordi det der med Cedric der, det virker bare ikke. Nej. Men det er bare så forfærdeligt ikke at have Tierney. Ja. Det er virkelig, altså kom, hvorfor har vi heller ikke en backup venstre bak? Og hvorfor er det altid Tierney, der skal blive skadet? Men det var, jeg kan huske en gang, at I hentede Tierney ind, faktisk. Hvor der var, vi så sammenlignede Chilwell og Tierney, hvor jeg sagde, obviously at Tierney bedre venstre bak end Chilwell. Men det, der gør mig, altså, bange for sådan en som Tierney, det er, at han er skadet. Selv i Celtic havde han store skadesproblemer. Ja, det er det. Vi købte ham, da han var skadet. Vi havde ham ikke de første 8 uger eller sådan noget. Så det er det, altså, det der er desværre et her problem. Altså, det er ikke fedt, at en spiller skal være skadet. Det er, altså. Så, ja. Nej, men vi kørte den heldigvis hjem, og systemet, det er sådan, altså med samtidig, hvad jeg var til rådighed, så synes jeg, vi klarede det okay. Vi holdt et clean sheet ja. For første gang. Flot. 14 kampe. Er det første gang 14 kampe, vi holdt clean sheet? Hvis vi ikke havde, hvis vi havde ikke siddet mål her, så havde det været 15 kampe, sjovt nok. Og det var første gang siden, jeg tror det er sådan 93-94. Sidst vi holdt clean sheet, der havde vi spillet 0-0 til United. Nej, det er, nej. Shit, you're not. Jeg følte det sådan lifetime ja, ago. Det er så... Okay, det er sygt. Og det er jo alle kampe. Yep. Fordi vi også indkater til Sheffield, eller hvad hedder det, til Slavia. Ja. Og vi indkater til alt og alle, hvor man bare tænker, lad nu være. Ulle Bjerkers. Ja, også men i sidste ende, så var sådan, well, vi klarede det. Ja, det er flot. Vi vandt. Godt. Og vi fik Lacazette op. Og jeg vil egentlig gerne lige big up Lacazette, by the way. Fordi vi snakker om, at han er sådan med til at gøre folk bedre og dit og dat. Ayo. Altså, hans rolle er at gøre folk bedre. Ja. Han ligger 7 på topscorerlisten. Han har scoret, er det 12 måneder, han har scoret? Han har scoret 13 nu. Han scoret 2 i går. Han er en efter Calvert-Lewin, og en efter Bamford, og en efter Heung-Min Son. Han er foran Vardy og Watkins, Gündogan, Rashford. Ved du hvad? Og der er ikke nogen, der snakker om det. Vi respekter ikke Lacazette nok. Oh, det tror jeg ikke, man gør. Det er en spiller, der er en af de mest undervurderede spillere i ligaen den sæson. Altså, den ja, man, i hvert fald den her sæson. Ja, præcis. Han har ikke så god sidste år. Nej, det er selvfølgelig fair, men han har været virkelig god for jer, den her sæson. Det har han, og især det der med, at han bare i store perioder gør Smith Rowe bedre, gør Saka bedre, ja, Ødegaard. Men er han så åbenbart har scoret 13 mål? Det er fandme flot. Jeg har lige spørgsmål. Spillede Auba i går? Nej, han var syg. Oh. Ja, yeah, men man håber lidt, at han er klar til torsdag. He okay. don't got the rivals, though. Nå, det er godt. Ja, det heldigvis for det. Men ja, okay. Fair play. Lacazette, 13 ja. Mål. Big en up. Mand, som vi kan bigge op for i går, men vi kan ikke rigtig... Jeg kan ikke rigtig bigge ham op for den anden dag, hvor han har den her kæmpe afbrænder mod Slavia. Altså, for egen bane halvdelen. Hvad laver han? Han laver... Han har sådan 30 sekunder til at tænke, hvad han vil gøre i den situation, og så vælger han at ikke ramme målet. Altså, han ramme altså. Ja, præcis. Det var dumt. Og man kan sige det om Arsenal. Det var dumt. Det var dumt. Det var dumt. Det siger vi så tit. Ja. Fejl der mod Liverpool med Gabriel. Ja. Det var dumt. Slavia Prag. Altså de chancer, vi brænder, om det er Saka, om det er Auba, om det er Laka, lige meget hvem det er, ja. Der skal scores. Præcis. Og Pepe scorer, og vi er sådan, okay, 1-0. Det er et fantastisk udgangspunkt. Ja. Og så har vi bolden sådan i 92. minut. Med Cedric, der bare kører bolden fremad her, og vælger så på en eller anden måde at vende rundt, i stedet for at clear den afsted. Ja, præcis. Vender rundt her, kører den tilbage til Gabriel, fuldstændig presser, altså, ender, kort sagt, de ender med at få et hjørnespark. Ja. Selvom Cedric, han her, har hele Europa for sig selv herude, så ender det med et hjørnespark hernede, ja. Som de ligger ind, og så Bernleno, som jeg ved ikke, hvad der er sket. Nej. Men han har virkelig begyndt at indkassere, for eksempel, Xhotas mål. Ja. Det var en kopi af det der Slavia Prag mål, ja. Hvor der kommer sådan en hovedstød, hvor han sådan ligger sig ned og gør sig selv mindre, ja. I stedet for at komme ud og gøre sig selv bred. Præcis. Og så rører den ind, og så bare sådan, vi skal til Tjekkiet, jeg tror det er Tjekkiet. Ja. Men 1-1, vi skal score minimum, well, vi scorer minimum. Vi skal score et mål, ja. Men hvis vi ikke ser igen, så skal vi score minimum 2. Ja, præcis. Og jeg bare sådan, altså vi havde selvfølgelig chancerne, vi skulle vinde den kamp 4-0, 5-0 eller sådan noget. Ja. Og det gør vi ikke. Og det er sådan noget, der kan med at koste dig til at tage jobbet.
Og Arteta, han er så omdiskuteret. Altså, jeg tror, hvis du spørger fanbasen, så tror jeg nærmest, at vi er oppe på 70%, der vil have ham ud. Ja, altså, jeg føler klart specielt, nu er det selvfølgelig godt nok lige blevet dæmmet en lille smule med sejren i weekenden, men jeg føler specielt efter Slavia Prag-kampen, der samtlige Arsenal-fans, det var sådan, Arteta out, Arteta out, Arteta out. Og jeg tror, jeg vil så gerne have en Arsenal-fan, ja, som er sådan, som er Arteta out, og som er bare sådan fuld fornuftig at høre på. Ja. Bare sidde og forklare mig alle idéer med Arteta ud, hvorfor, hvornår, erstatning og så videre. For jeg sidder her og bare sådan, hvad ligger vi, nummer 9 i PL, når ikke noget som helst der igen. vi får skader på skader på skader, så vores sæson er pretty much slut på den front. Nemlig. Vi vinder ikke Europa League uden en venstreback. Tror jeg ikke i hvert fald. Og det ligner det bare svært at se i hvert fald. Du sidder ikke og tænker, nu skaber vi en chance. Nej. Du sidder ikke med en sikkerhed sådan, okay, nu angriber det. Det er lige meget, vi har bare backline of dreams. Nej. Men jeg sidder sådan, og så alligevel så sidder jeg bare og tænker, jeg er stadigvæk er tæt at ende. Ja. Og der er så mange, der sikkert ikke forstår, hvorfor. Og et eller andet sted, så ved jeg måske heller ikke selv, hvorfor. Jeg har svært at se, hvorfor. Jeg skal helt ærligt. Du ved, okay. Så lad os sige, at han ryger. Ja. Hvad gør vi så? Det er jo det, der er problemet. Hvem kommer ind? Men grund til, at... Altså, jeg vil så sige, den eneste grund til at være tæt ind, det er fordi, der ikke er bedre alternativer. Men... Og det er jo også, grund. Altså, hvis jeg kiggede ud, og jeg bare kiggede på Pochettino, så jeg vil til Arsenal. Ja. Inden han tog til PSG eller sådan noget. Der var en eller anden fri træner, og man bare sådan, ham kunne vi få. Med Allegri. Jamen nej, hvad skal vi bruge Allegri til? Det... Ved en trofæer. En stærk defensiv, hvad en gang skyld. Det der med stærk defensiv, det er bare sådan... Det var jo det, Tottenham hentede Mourinho for. Ja. Og nu står de 11 mand i eget felt, og venter på, at sådan han kan løbe i dybden og køre kontra. Det er rigtigt, ja. Det handler også meget om identitet. Ja. Og Arsenal er en identitetsklub, og Arteta han har, føler jeg, det rigtige. Okay. Og projektet føler jeg er det rigtige. Men det var også det mit argument var dengang vi snakkede om ham sidst. Det var også at sige, jeg føler at Arteta er det rigtige match. Men hvis han ikke, hvis der ikke kommer forbedringer under ham, hvad er pointen så? Nå, det er det. Har der været forbedringer? På nogle punkter ja. På andre punkter nej. Ja. Men det jeg kigger på, at vi under Arteta gør mere end så mange andre gør, det er, at vi laver personlige fejl. Ja. Og det er sådan lidt, hvis vi ikke gjorde det, det er mange point vi kunne have fået. Ja. Hvor havde vi ikke, altså jeg tror det var sådan inden Liverpool kamp eller sådan noget. Ja. Der lå vi nummer 4 i PL siden i december eller sådan noget. Mm. Hvilket i sig selv er rigtig, rigtig fint. Men der er bare personlige fejl. Ja. Som imod Liverpool. Ja. Der er drops. Der er brændte chancer. Mm. Slavia Prag, Laka, Saka, Auba og så videre. Ja. Og der sidder jeg og tænker, at vi skaber de chancer. Men spillerne scorer ikke. Nej. Men Arteta han skal ud. Hvis de scorede, og vi slår Slavia Prag sikkert. Ja. Så, altså... Jeg ved, hvad du mener, og jeg kan sige, men problemet er, at det samme argument lavede jeg dengang med, jeg husker, jeg lavede den med Lampard, hvor det var, at det var da, vi havde de her defensive fejl. Yeah. Vi lukkede så mange mål end defensive, fordi Kepa lavede en fejl, og så lavede Schumann en fejl, og selv Thiago Silva kunne have lavet en fejl i den første gang mod West Brom. Alonso, you name it. Men der var der også et tidspunkt, jeg kan huske, jeg nåede et punkt, hvor jeg sagde, hvornår begynder vi at bebrejde Lampard for ikke at sætte holdet godt nok op. Det er også der, ja. Og det der, jeg tror simpelthen at sige, jamen, faktum er, at efter Tuchel er kommet ind, der har vi virkelig fjernet mange af de her defensive fejl her. Vi laver slet ikke så mange defensive fejl som før. Mm. Vi lukker stadigvæk ad i den der kamp mod West Brom, det er så, hvad det er, men vi havde den der ene fejl mod Minamino, der scorer på Sumas fejl og så videre. Men ud over det har vi været, har det været så få defensive fejl, vi er blevet så kompakte nu. Og, ja, og det er også derfor, jeg siger, at selvfølgelig kunne man jo, det er jo nemt bare at sige, jamen, hvis Laka bare sparker den her modslag, jeg prøver, så er det så nemt. Men hvis du bliver ved med at sige det personlige fejl, altså, kan man blive ved med at give det på spillerne, eller er det træneren, der ikke gør sit job godt nok? Altså, der hvor Arteta ikke gør sit job godt nok, ja, det er jo på én mand. Ja. Det er på Willian. Hvordan Willian bliver, og det er det, Willian kan koste Arteta jobbet. Fordi, altså sorry, han måtte ikke spille mod Slavia Prag. Nej. Og det gør, han spiller 70 minutter, og så kommer Martinelli ind, og bang, så scorer vi. Ja. Og Martinelli scorede i går, fordi han starter inden. Præcis. Altså, man sidder bare og tænker, altså, jeg føler, at Arteta, han siger alt det rigtige, og hans idéer er det rigtige, i forhold til, hvordan vi skal spille. Men der må bare være noget, når man ikke ved, hvorfor Willian bliver ved med at spille. Nemlig. Hvorfor er det, Willian bliver ved med at spille? Ja. Og det der med, at man insisterer på at køre Laka og Auba, så de tydeligvis ikke kan finde at spille sammen. Ja. Altså, fordi at Auba skal spille op foran, og Laka skal spille op foran. Ja. Så ja, og det er sådan noget, det kan koste ham, og det vil være rigtig, rigtig ærgerligt. Mm. Men jeg har bare sådan... Hvis han lige, så ved, ja, det er også, nu kigger jeg bare åbent, sådan, han må jo kunne se det, og han må vide,
okay, nu får vi forhåbentlig en preseason, ja. Og så får jeg træn for vindue, hvor jeg kan gøre vores højre bak stærk, og jeg kan give os en god midtbane, og ja, hvad end han egentlig vil. Okay. Men jeg kan også godt se, altså jeg har også bare fået sådan en indblik i, eller hvad man kan sige, at jeg ikke længere ser os som en klub, der skal i top 4. Ja, det er også trist. Ja, det er I det. I gået fra at være sammen med United, det største hold men i England. Men det er det, jeg ser os ikke som et hold, der har potentiale til top 4. Vi har ikke truppen til Champions League overhovedet. Okay. Men det er det, alle andre i fanbasen, de ser os som et top 4 hold. Okay. Og der er sådan lidt, okay, så kig lige på Rob Holding og spiller som præcis. Dem her. De må jo ikke spille Champions League. Nej. Og så sådan lidt, altså hvis han fik noget nyt at arbejde med, ja. Så kunne det være. Men jeg føler bare, det er så langvejet et projekt, som jeg ikke synes, man skal give op på så tidligt. Okay. Og jeg synes jo, der er forbedringer, tydeligt, ja. I perioder. Ja. Og så lige fordi vi lige taber til Liverpool, hvor det hele falder fra hinanden, og vi brænder en masse chancer mod Slavia Prag, så synes jeg måske ikke, man skal give op på det hele, men jeg kan godt se, altså, hvis vi ender 10'er, og vi røver til Slavia Prag, ja. Som vi røvede til Olympiakos, jeg er jo nok bare en blind Arsenal-fan, der har brug for åbne øjnene, men det er nok også, fordi jeg kigger ud og tænker, hvem skulle det ellers være? Ja, ja. Jeg kan forstå, hvad du mener. Det er en virkelig fin pointe. Så har jeg et afsluttende spørgsmål, hvis det er. Hvor lang tid giver du Arteta, før du 100% vil sige, jeg er Arteta out? Det som jeg sagde med Lampard dengang, jeg gav ham januar ud, det viser ikke at blive bedre, han var out. Hvor lang snor, og jeg tænker ikke noget, hvor lang tid tror du, hvor lang tid føler du, altså hvor lang tid synes du, helt seriøst han skal? Altså, som minimum sæsonen ud. Okay. Selv skulle vi ryge til Slavia Prag. Ja. Så er sådan et, altså så, ja, jeg ved ikke, hvad vi skulle gøre. Nej. Altså, det ville virkelig være trist, ja. At ryge til Slavia Prag, og chancen, den er der 100% for det. Ja. Men vi kan bare ikke stå i de her sidste sådan kampe, og gå ind sådan til sommer, EM og dit og dat. Nej. Og spillerne bare, altså, det eneste, de har fokus på, det var sådan, okay, Arsenal er lidt cirkus lige nu. Ja. Jeg har fokus på mit EM, og hvad du ellers skal til sommer. Og spille uden træner. Så jeg bliver nødt til at sige, så minimum sæsonen ud. Okay. Og så indikerer det jo så også, altså, så må man evaluere der. Og ja. Reelt set til mig, jo, så vil jeg stadig give ham sommer med at købe ind, hvor han føler, at det skal købes ind. Okay. Spiller der tilpasser systemet, og så tager den derfra. Men det vil godt nok være ærgerligt, hvis det bare er TG's. Ja. Så det håber jeg ikke i tilfældet, men det er fair. Nu må vi se, hvad fremtiden bringer, men så minimum sæsonen ud. Ja, det er fair.